Hej og velkommen til en lidt anderledes video i dag I dag vil jeg takke jer alle sammen sindssygt meget Fordi vi egentlig har ramt 1000 subscribers Eller abonnenter eller hvad man vil kalde det for Det er i hvert fald sindssygt Det, det jeg er i hvert fald sindssygt glad for det, er at vi er har nået det Jeg har aldrig troet på dig at, at der er så mange der vil gå ind og følge det jeg laver Og finde det interessant Det er jeg selvfølgelig super glad for at jeg gør Og kan lide det jeg laver Så det har jeg faktisk simpelthen valgt at, Prøve at lave en lille speciel video en ting lidt på at uh, lave en. Um, hvad kan man få en Q&A, uh, Ask me video. Um, hvad end man kalder det for. for det en video hvor muligt har mulighed for at komme spørgsmål til mig, som jeg så vil besvare. Det kan være alt. Det, det ja alt, hvad I har på hjertet i spørger omkring. Hvor gammel jeg er, hvor jeg kommer fra. Um, alt, hvad jeg bedst kan lide at spille lidt. Alt er. er velkommen. Uh, og så vil jeg um, prøve at lave en lille video om det. Og så håber jeg, I kan lide den. Um, så ja, i hvert fald jeg vil jeg bare sige sindssygt, sindssygt, sindssygt sindssyg mange tak af hele mit hjerte For jer der følger min kanal og giver mig um, supporter og kan lide det jeg laver Og så vil jeg også komme med lidt af kritik engang, hvis det, er, at det ikke um, er det bedste der kommer ud Men um, jeg prøver selvfølgelig altid på at få det bedste muligt uh, ud til jer Så der, at, um, der bliver holdt en god standard uh, Så er det også lige undskyld for at der ikke har været så mange videoer ud på det seneste um, Men jeg har simpelthen ikke haft tid til det uh, Jeg vil prøve at få noget mere op uh, i uh, ja, de kommende uger og så jeg prøver jeg, hvis jeg skal også så prøver at få video ud øhm, hver dag i december Jeg vil ikke kunne love dem, men jeg vil prøve at gøre min bedste for at, at få lidt ekstra øh, aktivitet i december øh, månedet I hvert fald, sindssygt mange tak for alle jer der har subscribe på min kanal Og øh, det med at se det jeg laver og øh, støtter mig, jeg er sindssygt glad for det Men spørg, nede i kommentarfeltet på den video jeg er der, så bare skrive. Øh, nogle spørgsmål, hvis der er I har nogen, og øh, så, så vil jeg gerne sige, der er, at øh, vi ses snotty and